Okay, velkommen til fysiker. Der var nogen, der efterspurgte, at jeg prøvede at vise jer, hvordan min proces er, når jeg retter. Så nu prøver jeg at gennemgå den her aflevering, hvor jeg har censureret navnene, så forhåbentlig er det okay med dem. Og så viser jeg, hvordan jeg går den igennem og prøver at kommentere på, hvad der er godt og hvad der kunne forbedres. Hvilket der altid er. Så her til at starte med, navne på. Det er altid fedt med nogle navne på. Det venter jeg til det. Så har vi opgave 1 om varmefylde. Så starter der med noget teori. Varmefylde er, hvor meget energi der skal til for at varme 1 kilo op med 1 grad Celsius, og den har disse enheder. Det er super godt. Så der vil jeg for eksempel skrive, godt husk, at det er specifikt for alle materialer. Ikke fordi det er rigtigt, hvad der står her, men bare lige fordi i opgaven bruger vi det her med, at det er specifikt for et materiale, så hvis jeg kan bestemme den, så ved jeg, hvad det er for et materiale. Og det er præcis det, jeg skriver her, så det er godt. Forsøg at give ud på at finde specifikke varmesteder for at bestemme loddets metaltype. Godt. Godt forklaret. Meget kort to the point. Så kommer der en beskrivelse af forsøget. Vi skulle veje massen af både loddet og vandet i termokoppen. Så her der vil jeg typisk skrive, pas på med at være for indforstået, fordi I har ikke forklaret, at I har en kop, eller I har vand, eller hvad I har. Så her der vil jeg måske starte med at sige, at vi vil gerne, for at bestemme varmefylden, så tilfører vi noget termisk energi til et lod, og så lader vi loddet overføre den termiske energi til vandet, og så ser vi, hvor meget energi der kan være i det lod. Det er måden, vi gør det på. Vi varmer loddet op til 100 grader hos Celsius, og sænker det ned i en termokop fyldt med vand. Så der vil jeg sige, at den er jo ikke fyldt med vand, fordi så løber det over, så den er forhåbentlig ikke fyldt. Så det kan man slet uden at miste noget. Ikke? Vi skal måle temperaturforskellen efter loddet har, eller opnået det. Så det her er godt, ikke? Så vi skulle måle temperaturforskellen efter loddet opnået termisk ligevægt med vandet, ikke? Så det her det er et godt begreb at bruge, termisk ligevægt. Jeg savner måske, at der bliver sagt energibevarelse, ikke? Fordi det formlerne kommer af er, at vi går ud fra, at energien, som loddet mister, er den samme energi, som vandet modtager. Det er derfor, vi kan skrive det her op, ikke? Så det loddet mister er lige med det, vandet modtager. Så det er det, formlerne er baseret på. Så det er meget godt lige at få skrevet det med. Ud fra den data bruger vi disse formler, så bruger eller brugte, ikke? Bruger vi disse formler for at finde den specifikke varmekapacitet. Så her der vil jeg sige, sådan, selvom jeg er idiot til det hold, det er konsistent brug varmefylde. Fordi man har brugt varmefylde tidligere i opgaven, det er det opgaven handler om. Så er det selvfølgelig min skyld, at jeg er forvirret her, men det er stadig, så er det så bare lidt jeres problem også. Formlerne holder, der vil jeg måske bare lige gerne vide, hvor kommer formlerne fra, sige energibevarelse. For at finde specifikke varmekilder, skal husk kursiv, så altid alle symboler skal skrives med kursiv. Det gør formlerne her automatisk, men i virkeligheden så skal enheder med kursiv. Fordi det er de ikke, og så må heller det for det med os. Så har vi et relativt overskueligt skema med data. Det skal altid lige introduceres, så introducer skemaet. For eksempel, her er et skema med vores data. Ikke? Altså det er fint. Bare ligesom man får at vide, hvad det er. Så det er ret godt sat op her. Der er mange, der har lavet screenshots i stedet for at sætte skemaet ind. Det fungerer bedre også, fordi jeg nemmere kan rette det her, hvis I bare sætter det ind som skema i stedet for screenshot. Men her for eksempel, det har jeg skrevet til flere af jer. Fordi enheden står i toppen, behøver I ikke at skrive det i alle klasserne. Det er derfor, vi skriver det her op, ikke? Så jeg har skrevet det her op som grader Celsius, varmekapacitet, kilogram. Så I behøver ikke sætte kilogram ind i alle sammen, og hvis I gør det, så skal I i hvert fald gøre det sådan for alle sammen. Så bare ingen, hvis I sørger for at have det oppe i toppen, men hvis I gør det, skal I selvfølgelig gøre det samme alle steder. Okay, men det er sådan rimelig overskueligt. Det er dejligt at se, at det er tydeligt, at ændringen i temperaturen for loddet er negativ. Det er vigtigt for beregningen, fordi ellers så kan man komme til at kokse rundt i fortegnene. Jeg lægger straks mærke til her, at det er nok den gruppe, der har brugt flest betydende cifre. Der er ikke et eneste tal her med under 3 betydende cifre. Så derfor har de ret til at opgive deres resultat med 3 betydende cifre. De bruger så 5. Så de har 3 beregninger her. Så de laver et eksempel på en beregning. Det er fedt. Så skriver det, husk antal betydende cifre, I må kun bruge 3, ved I hvorfor. Og det er for, nu har jeg så sagt det, men det er for at få folk til de her ting, og hvorfor kan det være, at vi kun må bruge 3, i stedet for bare at få det at vide, ikke? Så det er fordi, at det datapunkt med færrest betydende cifre, som altså er mest upræcist,
det er det, der afgør, hvor præcis de kan opgive. Så i virkeligheden har de 2 tal her med 2 betydende cifre, men I'll let it slide. Men hvis man skal være helt krakilsk omkring det, så burde det jo i virkeligheden kun være 2 betydende cifre, men det er lidt besværligt, når det er 313. Det kan løses, men lad os sige i hvert fald 3 betydende cifre her. Så beregning for første forsøg, den er her. Ja, typisk vil man indsætte enheder, hvis man vil være helt perfekt formel korrekt, ikke? Så skriver man her kilogram, joule per kilogram grad. Her der skriver man grad Celsius, man ser at det øverste bliver joule. Så har vi kilogram, og vi har grader Celsius, så kilogram går med kilogram, grad Celsius med grad Celsius. Det gik de her op, så det bliver joule per kilogram grad. Ja, det er også det, vi gerne vil have, ikke? Så her, det skal ikke. Det er 7, men skide godt med enhed på. Det er virkelig godt, der er styr på det. Der er mange, der har lavet sådan et copy-paste fra Maple, sådan en langt kant format, hvor her, det er det her, jeg efterspørger, ikke? Så her, der har de formlen, perfekt, så de har allerede fortalt mig, hvad det er for en formel, de bruger. Så vil jeg måske lige trykke space her, og bare lige få det der til at blive sænket. Og nu ved de så ikke, at jeg har gjort det, så nu er det bare kun på videoen, I kan se, at jeg har gjort det. Men så har de ligesom den her beregning herinde, de bruger desværre punktum, men det er jo fordi Maple gør det, så jeg forstår godt forvirringen. På dansk skal det komme. Og så vil jeg bruge 3 betydende cifre her, ikke? Så i det her tilfælde har de bestemt en specifik varmekapacitet, igen vil jeg nok skrive varmefylde, til det her tal med den her enhed. Det er skide godt. Vi gjorde det samme for de 2 andre forsøg, bare med andre tal. Ja, det giver mening, så det her vil jeg så sige, men hvis man gør det for de andre forsøg, så kan jeg godt selv se, at der er andre tal. Det er lige heroppe. Så det behøver man ikke skrive, men fint nok lige at sige, det var sådan, vi beregnede det også for de andre, og så har I fået et eller andet gennemsnit. Vi beregnede den procentuelle afvigelse fra tabelværdien med en gennemsnitlige varmekapacitet bliver udregnet fra forsøgene. Så her, der vil jeg sige, vi beregnede en procentuelle afvigelse fra tabelværdien, det er nok. Hvis man gerne vil skrive, altså det er klart, det er jeres resultat, I sammenligner. Men i det her tilfælde, så kan I jo bare skrive med vores resultat. Vi har lige skrevet resultatet. Vi ved godt, at det er den gennemsnitlige varmekapacitet fra forsøget. Den her formel for afvigelsen behøver I ikke sætte med ind. Det går jeg ud fra, at her på B-niveau, så ved vi godt, hvordan vi laver procentuel afvigelse. Jeg skrev den til jer, fordi måske var der nogen af jer, der var i tvivl om det, men det er ikke en formel, vi behøver at have med. I kan godt bare nøjes med at sige, at afvigelsen var på minus 19%. Altså under tabelværdien, og det har de også gjort klart her. Det er godt, de er opmærksomme på det her. Hvis jeg har problemer med enheden, så husk, at her har vi enheden for varmekapacitet øverst, enheden for varmekapacitet nederst. De går altså ud med hinanden, og det ender med at blive procent. Her er det kun brugt 2 betydende cifre, det føles forklaring. Eller det føles fornuftigt. Forklaringen på afvigelsen kunne være, at termokoppen ikke havde et perfekt lukkesystem. Man kan ikke have et perfekt lukkesystem i en kop. Ikke er et lukket system. Koppen er ikke et lukket system, og der vil jeg gerne have det uddybet, så det skriver jeg lige også. Ikke er det uddybet, hvorfor det betyder noget. Og i det her tilfælde er det jo så, fordi hvis det ikke er et lukket system, så kan den nå, mens den bliver varmet op af loddet, så kan den nå at opvarme rummet en lille smule, altså give noget termisk energi fra sig, og derfor vil man formentlig få en for lav værdi, ikke? Man får en for lav varmekapacitet, fordi det ligner loddet ikke har givet helt lige så meget til koppen, som man kunne forvente med, hvis det for eksempel var messing. Ja, det er fedt. Så det er rigtig godt her, ikke? At hvis man bare lige havde understreget det her, hvis koppen mister energi, mens loddet varmer det op, så bliver det et for lavt antal joule i den termiske energi, der er blevet tilført vandet, som vi måler i hvert fald. Og derfor så vil vi måle, at varmekapaciteten er for lav. Så rigtig vigtig fejlkilde, men det skal uddybes, hvorfor det betyder noget, og det skal forklares, at den her afvigelse som en negativ, altså under, kan forklares med det her. Det vil være det højeste taksonomiske niveau i forhold til at vurdere resultatet. Men det er fint. Det er fint ellers formuleret, men vi har ikke et lukket system. For at finde varmefylden af en isterning, det var den anden opgave, kunne vi regne ud, hvor meget energi der skulle til for at smelte isen ved at bruge samme form som vi brugte for loddet. Men da der ikke er en temperaturændring for is, vil jeg så regne varmefylden ud. Så der er ikke nogen af jer, der har lavet den her opgave, så, som jeg tænkte, man kunne gøre det i hvert fald. Så jeg tænker, at vi taler om det i timen, så spørg mig lige, hvis I gerne vil vide, hvordan jeg tænkte, man kunne gøre det. Vi fandt ud af, at en gennemsnitlig varmefylde for loddet det her, og derfor kan vi konkludere, at loddet er lavet af messing, da tabelværdien for den, ikke?
da tabelværdien for messing er tættest på det, I har beregnet af de her 3 fik, ikke? Så 390 er den, der ligner 313 mest. Fint. Jeg synes, det er rigtig konkluderet. Og fedt lige at slutte af med sådan, okay, hvad var det så, vi fandt ud af? I stedet for bare at slutte ud af det blå med den her isterning. Så fint. Det var en god opgave her, synes jeg. Opgave 2, specifik smeltevarme. Smeltevarme, ja, symbolet er et udtryk for, hvor meget energi det kræver at udføre en faseovergang, hvilket vil sige, at energi bruges til at ændre formen fra faste flydende. Ja, så når vi taler om smeltevarme, er det kun faseovergangen fra fast til flydende. Vi kalder det smeltevarme, fordi det er præcis den faseovergang. Ikke bare en hvilken som helst faseovergang. Jeg forstår godt, hvad jeg mener, men sådan, det er ikke bare en faseovergang, det er smeltet. Og det er jo også det, I skriver bagefter, men så kunne I have skrevet det kortere. Så det er et udtryk for, hvor meget energi det kræver at udføre faseovergang fra fast til flydende. Det havde været bedre sætning. Formlen for smeltevarme er, så det her er ikke formlen. Det er enheden, det er ikke formlen. Formlen er LS lige med energi per masse. Ikke? Hvor meget energi det kræver at smelte per masse. Og det måles så i kilojoule, ikke? Og der skal, det skal også være, det er der mange, der laver fejl. Husk, lille k, stort j for kilojoule. Der er rigtig mange, der skriver stort k, eller begge to store, eller sådan noget. Det er som at skrive kilojoule. I vores forsøg målte vi massen af vandet, massen af isen, vand af starttemperatur. Vi rørte rundt i vores termokop, indtil isen er smeltet, eller bare smeltet. God kort beskrivelse her også, synes jeg. Efterfølgende målte vi sluttemperaturen af termokoppen, efter isen blev smeltet. Og her kunne man jo tilføje, så der kunne man tilføje om termisk ligevægt. Så i stedet for at sige, at de får en fælles temperatur, så bruger vi det faglige begreb. De opnår termisk ligevægt. Ikke? Så vandet i koppen skal både selvfølgelig varme isen op, men så skal den smelte isen, og så skal den varme smelte vandet op, indtil der er termisk ligevægt i hele systemet. Det er derfor, vi har det der ekstra led fra smeltevandet her. Derefter ændrer vandet på følgende form. Så det her også, I behøver ikke skrive formlen for en ændring af en temperatur. Det giver også sig selv. Det står oven i købet i det her skema, ikke? Så I behøver ikke sætte de her formler. Når de også står i skemaet. Det er fint nok at få det med, men det er de her formler, der er de vigtige for at forstå teorien. Energi, det kræver smelte. Jeps. Energien. Vandet mister. Ja, lige præcis. Efter at have beregnet ændring i temperatur, så brænder vandet smelter over følgende form. Og her, der er det der, hvor jeg havde bedt jer om husk energibevarelse. Så I bruger energibevarelse hernede, kan jeg se, men det er mere som fejlkilde. Så pointen med at bruge energibevarelse er, at vi antager, hvis der er energibevarelse, at energien det kræver at smelte, plus energien det kræver at varme vandet op. De to ting skal være lige så meget energi, som vandet mister. Ikke? Og vi kan måle, hvor meget vandet mister, og vi kan beregne, hvor meget smeltevandet skal varmes op. Så derfor er smeltevarmen den eneste størrelse, vi ikke kender. Så det er energibevarelse, der er antagelsen igen ligesom før, for at den her formel overhovedet gælder. Så det var det, der var min pointe med, at I skulle have den med. Så har vi et skema her, vandet mister temperatur i den her omgang, smeltevandet bliver varmet op, fedt, jeg kigger. Der er kun et betydende cifre på den her, så der kan man sige, på resultatet, max 1, men nu vil jeg altså acceptere 2 betydende cifre, fordi der er mange tal med 2 betydende cifre. 3 går også, men I skal være bevidste om, hvorfor er der et problem med de her betydende cifre. Men igen, overskueligt skema, godt. Her er der ikke sat enheder ind i kasserne. Perfekt. Så det vil jeg lige rute for. Godt, at enhederne ikke er med her. Så skulle de selvfølgelig heller ikke nogen af det andet. Der var ikke en energibevarelse, da vi ikke havde et lukket system, der kunne forholde energien konstant. Det er en dårlig sætning, det her. Giver ikke mening. Sætning. Der er altid energibevarelse, men det er en forskel. Der er altid energibevarelse, så er energien så bare gået et andet sted hen, så vi har ikke et lukket system, og det er vigtigt, men energibevarelsen skal være der, før vi overhovedet kan regne noget ud. Vi lavede forsøget 3 gange, og så bruger vi gennemsnittet til at bestemme vandets smeltevarme her. Så her der vil jeg også, hvorfor er der alt det her tomme plads her, det kan man også optimere. Forsøgene, det er at se 3 betydende cifre, skide godt, men så på resultatet, gennemsnittet, så er der 5 betydende cifre, ikke? Så der vil jeg bare skrive, så mange betydende cifre. For at beregne smeltevarmen, så det er en gentagelse, ikke? Ingen grund til at skrive den form igen, når I lige har skrevet den op i teorien. Det er derfor, vi har et teoriafsnit. For eksempel forsøg 1, godt. Overvej at sætte enheder ind i beregningen.
det er ikke vigtigt, men det her det er meget bedre end et Maple, sådan en lang Maple-tråd, hvor man har defineret alle størrelserne, og så til sidst bruger dem. Her der er det meget mere effektivt og rigtigt setup. Især nu står formlen så også lige der, så det er nemt for mig at vurdere. Så må det være massen af vandet, det der må være varmekapacitet, perfekt. Så kan jeg lige se. Husk lille C for varmefylde. For at finde et gennemsnitligt specifikke smeltevarme. Så igen, vi forstår godt, hvor man finder et gennemsnit, så det behøver I igen. Og bare smid enheder her, i stedet for så at sige i næste sætning, og gøre det i næste sætning. Jeg forstår ikke helt, hvad det her tal er. Hvad er der sket her? Er det fordi I har regnet det? Det må være den, hvor jeg har beregnet det i, ja. Husk enheder. Her er det vist målt i joule. Og ikke kilojoule, ikke? Så er det blevet et kæmpe stort tal. Så når der ikke er enheder på, så bliver man forvirret som læser, så skal man regne det ud, og det går, læseren skal ikke regne noget ud. Der er også alt for mange betydelige cifre på. Okay, men det specifikke smeltevarme er det der. Kilojoule. Det er fint. Så kigger vi på, husk altid forklare, introducere figuren. Når I bare smider det ind, altså så bare lige skrive, her er en oversigt over forskellige tabelværdier, så vi kan sammenligne. I behøver ikke, jeg gider ikke, nu har I videoen, jeg gider ikke skrive det igen, så I behøver ikke at tage det her med. Så en afvigelse på minus 35%, det betyder, at vi er altså vi er 35% under tabelværdien. Vores fejlkilde kunne være, at vi ikke fik koldt nok is. Så jo, altså, det er jo en fejlkilde, hvis isen er meget kold, fordi så skal man også bruge energi på at varme det op. Så jeg vil skrive, hvilken retning trækker meget kold is i forhold til smeltevarme. Og det jeg mener her, det er, at hvis vandet oven i købet skulle bruge meget energi på at få temperaturen i isen til at stige, så vil den jo miste mere energi, og så vil vi se, at smeltevarmen bliver falsk høj, fordi vandet mister meget energi. Så i virkeligheden så vil den her fejlkilde gøre, at man kommer over tabelværdien. Så netop den diskussion skal med, for at man forstår, hvor er det, den her fejlkilde påvirker mine resultater. Vores resultater viser simpelthen, hvilket er lidt anderledes end tabellen, man kan stadig sammenlignes. Så ringesætning. Prøv lige at læse den højt. Altså, vores resultater viser, at den specifikke svarme for vand, altså is, er, så I behøver ikke skrive is. Vi ved godt, at vand, der fryser og smelter, er is. 200 hvilket er lidt anderledes end tabelværdien, men kan stadig sammenlignes. Er bare, ja, hvis I mener sammenlignes, så alt kan sammenlignes. Så der er ikke nogen pointe i, at det kan sammenlignes. Det kan det selvfølgelig. Så hvis I mener, at I synes, det er rimeligt og tæt nok på, så må I skrive det, men at sammenligne kan man jo altid. Selv hvis det var 80.000 gange for stort, kan man stadig godt sammenligne. Så bare vise, at det var helt skævt. Nå, så kommer der en Maple screenshot. Så det er jo så bare, altså så vil jeg hellere have, det kommer alligevel. Nå, brug af smeltevarme. Vi skulle undersøge, om den energi, der omsættes til at smelte isen i verden, er med til at bremse den globale opvarmning. Det her er en god sætning. Det er præcis det, I skal. God sætning, god forståelse. Det var præcis det, jeg bad om at gøre. Så forklar mere. Ikke? Hvor kommer ligninger og data fra? I er nødt til at introducere, hvor har vi de her tal, for eksempel varmekapaciteten og massen af atmosfæren, hvor de fra, ikke en kilde. Det er bare Google, men det er stadig vigtigt, at I skriver det. Og så formlerne, I bruger til at beregne det, er også væsentlige. Så hvad er det? Hvor kommer de fra? I kan ikke bare smide det ind som om, nå, men så forstår jeg bare alt det her, der står her. Forestil dig, at det var nogle af jeres klassekammerater, der ikke kendte til den her opgave, der bare fik det her som besvarelse. Det er meget svært at se, hvad det er, der foregår. Ingen enheder, ingen noget som helst. Så det er svært. Der er lidt enheder heroppe. Vi fandt ud af, at hvis den energi, der omsættes til at smelte isen, ja, så her kan man skrive lave faseovergangen. Bare for at bruge de faglige begreber. Men det er helt rigtigt. I stedet blev omsat til at opvarme atmosfæren, vil temperaturen i atmosfæren stige med 0,7 grader Celsius. Så korrekt. Det her er en skidegod sætning. Vi kan konkludere, det er bare en virkelig god konklusion. Vi kan konkludere, at afsmeltning af isen på jordens poler er med til at bremse den globale opvarmning. Flot. Det er præcis det, man kan. Hvis man forstår, hvad der står her, hvilket jeg synes ikke, det er introduceret godt nok. Hele det her skal forklares bedre.
Så det eneste, der mangler i den her opgave, det er, at man lige forklarer, hvordan er det først beregner vi, hvor meget energi er der gået til at smelte isen. Ikke fordi vi kender massen af isen, og I har lige fundet smeltevarmen. Så vi beregner, hvor meget energi har det kostet at smelte isen i verden. Og så bagefter, så laver vi den klassiske delta E lige m gange c gange delta t for atmosfæren. Og så isolerer vi bare temperaturændringen, fordi nu ved vi, hvor meget energi vi putter ind. Vi kender masse, vi kender varmekapacitet. Så kan vi beregne, hvor meget vi ændre temperaturen i atmosfæren. Så det er helt rigtigt lavet det her. Så er der selvfølgelig sindssygt mange betydningscifre her, men det har man forstået hernede. Det er rigtigt. Det viser overskud, at man kun bruger et betydningscifre her, fordi beregningen er så sketchy, ikke? Det er klart. Det vil ikke ske, at vi lige pludselig bare fik al den energi ud i atmosfæren. Så gør det med mange betydningscifre ligegyldigt. Det er bare størrelsesordenen, ikke? Det er næsten en hel grad. Hele atmosfæren kunne blive varmet op med, hvis man ikke havde smeltet isen. Så interessant, det er større end jeg troede. Så forhold dig til det. Okay, det bliver en lang video det her. I må finde jer i det. Jeg håber det giver brug til noget. Så, og I valgte opgave B. Fedt, det er også den sjoveste. Vandets fordampningsvarme. Vi starter med at bruge data fra forsøget, så hvilket forsøg? Igen, meget indforstået, skrevet direkte til mig. Jeg ved godt, hvad det er for et forsøg, der var mig, der lavede det, men det er vigtigt lige at få det forklaret her, ikke? Så hvilket forsøg? Forklaret for, ligesom i alle de andre opgaver. Vi starter med at bruge data fra forsøget til at lave en ny kolonne, formet for at beregne den omsatte energi af E gange effekt. E lige effekt gange tid, det er helt rigtigt, fedt nok at få det med. Vi giver Excel-kommando til at gange tid med effekt, og dividerer det med 1000, og får den omsatte energi som svar. Jeg dividerer, så jeg altid sådan, det er fint nok, en af jer har lavet den opgave, men I får det ikke i kilo divideret med joule, I får det i kilojoule. Og I dividerer med 1000 for det, ja. Så her der vi giver Excel-kommando til at gange tid med effekt, og omregne det til kilojoule. Altså det vil være meget mere effektivt, ikke? Og så ikke der, det vil være gange tid med effekt, og omregne til kilojoule. Fint nok. Alt det her data er fint nok at have det med, men introducer det lige, skriv lige hvad det er. Ikke? Fint nok at have det med. Derefter laver vi en graf med energi på y-aksen og fordampet masse på x-aksen. Godt. Det er præcis det, jeg gør. Og her der er det så tæt på, så når jeg siger, at jeg skal have aksetitler på, så skal aksetitlerne ikke bare være aksetitel. Der er tydeligvis nogen, der har sat aksetitler ind her, men så skriver I jo så, her på y-aksen, der skal det være energi i kilojoule, hernede fordampet masse i kilogram. Tæt på perfekt, men skriv lige, hvad der er på aksen. Okay. Og overskriften bør i virkeligheden også være omsat energi som funktion af fordampet masse. Så ikke bare omsat energi. Så vi ser her, at de har taget al data ind med her, og det laver de om. Det er så fedt. Så fedt at få al data ind med. Det er meget ærligt, det er den data, I har. I grafen er der data fra før vandet kogte, derfor udlader vi den data. Ja, så før det koger, så kan I se, her der stiger den meget på y-aksen, ikke? Den bruger meget energi, men fordamper meget lidt masse. Og det er jo så fordi det er varmekapaciteten, der styrer det her, ikke? Så der er en lille smule, der fordamper, fordi det er rimelig varmt, ikke? Der kommer en lille smule ud af x-aksen. Men i virkeligheden bruger vi bare sindssygt mange joule. Og hvis det er fordampningsvarme, vi er interesseret i, så skal vi selvfølgelig vente til, at al energien går til at fordampe, og ikke opvarme. Så det er meget apropos hele det her, vi taler om med energi og varme og sådan noget termisk energi, at vi udlader den her data for bare at få fordampningen. Skide godt. Jeg synes det er fedt, det er med. Da vandet begynder at koge, bruger man energien til at opvarme vandet, eller vandet har nået sit kogepunkt. Skriv ordentligt. Altså, har nået 100 grader Celsius, eller sit kogepunkt, og så 100 grader Celsius i parentes måske, eller et eller andet. Men det her ser mærkeligt ud. Kogepunkt, parentes 100, og så grader ser mærkeligt ud. Så begynder energien at gå til at fordampe vandet, hvilket ændrer massen, der er tilbage i den kop, man måler massen på. Når vi udlader data, hvor vandet ikke havde nået sit kogepunkt, ser grafen således ud. Fedt. Godt lavet. Godt, at I har begge med. Det viser sådan overskud. Det viser, at man har forstået, hvad man har med at gøre for noget data, at man gør det på den her måde. Det er bedre at have det her forkerte data med den anden med, og så lige forklare, hvorfor vi tager noget af det fra. I stedet for, at jeg tror, alle andre opgaver, jeg har læst, der har de bare ikke taget det med i starten. De har bare lavet en graf kun med det, men slet ikke forklaret, at de har taget data fra. Men det er jo meget mere uærligt. I virkeligheden kan man jo ikke bare slette data fra datasættet og så sige, nå, det siger vi ikke til nogen, vi har haft. Nu bruger vi bare det, der passer. Her der forklarer man, det her var hele datasættet. Vi bruger kun det, vi skal bruge. Det er god fysik. Husk aksetitler igen. Husk at ændre aksetitler.
Ikke? Så her der burde aktietitlerne være energi, og så i parentes i kilojoule, og på x-aksen vil det være fordampet masse, i parentes i kilogram. Så enheden på grafen, nej, der er ikke enheden på graf. Graf har ikke enheder. Nej, der har ikke enheder. Er kilojoule per kilogram, så hældningskoefficienten. Ikke? Så enheden på hældningskoefficienten, det er rigtigt nok, ikke? Så det her skal slettes, og det, hvis de mængder hvad, og kilojoule per kilogram, ikke alle mulige store bogstaver. Hældningskoefficienten svarer til Y per X, altså energi per masse, og fordampningsvarmen er derfor 2384 kJ per kilogram. Skider. Her der kunne jeg godt finde på at kommentere, at du har i videoen, ikke? Men altså stort Y og stort X, eller lille X og lille Y, ikke den ene eller den anden. Men det er helt rigtigt, hvad de siger, ikke? Så hældningskoefficienten, som er A-ledet, ikke? Y lige med AX plus B. Så her, der er det jo klart, at vi har et B-led, fordi elkæden har brugt en masse energi til at varme vandet op først. Ikke? Så den skærer Y-aksen et eller andet sted, hvor der allerede er brugt en masse energi, uden at vi har fået fordampet noget masse. Så det giver god mening, at der er en B-værdi her, ikke? Men den er ligegyldig. Vi skal kun bruge hældningen. Fordi hældningen, det er, hvor meget går jeg op af Y-aksen, når jeg går 1 hen af X-aksen. Så hvis 1 hen af X-aksen, vi har slet ikke et helt kilo her, men det vil svare til 1 kilo hen af X-aksen. Hvor meget skal jeg op af Y-aksen? Det er, hvor meget energi bruger jeg så på det. Så fordampningsvarmen er, hvor meget energi bruger jeg per masse fordampet. Så hældningen på den her er, hvor meget energi har jeg brugt per masse fordampet. Så den her hældning er lige nøjagtig fordampningsvarmen. Og så hvis man har styr på sine enheder, så er det bare enheden på Y per X. I det her tilfælde er det kilojoule per kilogram. Det er sindssygt fedt. Det eneste jeg savner her, som jeg savner i alle, der har lavet den her opgaves, alle, der har lavet den her opgave, har ikke gjort det her. Det er at gå ind i kapitlet, står der, hvad er vands fordampningsvarme? Ikke, der er en tabelværdi, så det bad jeg ikke eksplicit om i opgaven, men det er det naturlige næste skridt at tage. Så nu har vi et resultat, giver det mening. Og I har jo formentlig ingen anelse om, hvad bør fordampningsvarmen være. Så kan man gå ind og se det. 2260 kJ per kilogram. Så 2260 joule per kilogram. Og jeg har lavet, jeg kan lige lave en beregning her. Så hvis vi lige finder dataen igen, den var der. Så det her er vores måling, 2385. Så 2385. Så trækker jeg tabelværdien fra, som var 2260, tror jeg. Så det er 125 forskel, ikke? Allerede meget lidt. Hvis jeg skal se, hvor meget det er, så jeg tager procent, det er altså 125, divideret med tabelværdien, som er 260. Det er så meget, det forstår jeg ikke. Så 0,06, nu tager jeg lige og siger, det jeg lige har regnet ud, gange med 100 for at få det i procent. Så bliver det en eller anden mærkelig brøk, vi siger scientific. Så 5,5%. Så beregningen, der er lavet den her opgave på baggrund af data, kommer inden for, altså det kommer næsten inden for 5% af den rigtige tabelværdi. Så det er virkelig ret imponerende og overbevisende. Det er bare ærgerligt, at det aner dem, der har lavet opgaven ikke, fordi de har ikke undersøgt det. Så det er ærgerligt. Ja, det var et eksempel på, hvordan jeg kommer igennem sådan en opgave her. Der bliver skrevet meget, og det tager lang tid, og jeg håber, I fik noget ud af det. Hvis I, vi kan lige snakke om I synes, det er en god idé at have det sådan her, men ellers så kan jeg jo stoppe med det igen. Så tak for nogle opgaver. Lige det sidste ord her. Jeg synes ikke, jeg fik sagt det tydeligt nok, men det her er en virkelig god opgave til jer, der sidder og måske føler, at jeg ikke fik rosen nok. Altså den her opgave, den gør alt, hvad der bliver bedt om. Ikke? Den løser alt, hvad jeg har bedt dem, der har lavet den om at løse. For den teori med det, jeg synes, man skal have med mange steder. Sådan, der er masser af steder, hvor jeg stadig jo kan lave rettelser, men det helt overordnede fysikniveau her er højt. Og det skriftlige niveau, synes jeg, også er højt. Så detaljerne med betydende cifre, hvad man viser af formler, hvor meget man forklarer og sådan noget der, det er noget, vi skal bygge ovenpå. Men jeg vil bare lige sikre mig, at jeg også lige fik sagt det, så I ikke alle sammen får det hårdt over det. Det her var en virkelig god opgave, som lignede noget, jeg håbede. Så godt arbejde.